G-lib. Og de mister ting. En introduktionstekst til generhvervelse af personlige ejendele for gymnasieskolens 1. og 2. klassetrin. Her er G. Her er lib. Her er en sko, siger G. C-lib. En sko. Sko, siger lib. Ja, siger G. Din skolib. Du glemmer din skolib. Igen og igen og igen. Sko. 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 Skriv det på lektion G. Nej, G, siger John. Hvad vil du, John? Jeg vil bare være med, siger John. Det her skal du gøre, G, siger John. Punkt 1. Kig i dit klasselokale. Punkt 2. Kig andre steder. Punkt 3. Spørg dine klassekammerater. Punkt 4. Kig på gulvet. Punkt 5. Kig på administrationen. Punkt 6. Henvend dig på hittegodskontoret. Punkt 7. Gentag punkt 1 og punkt 2 og punkt 3 og punkt 4 og punkt 5 og punkt 6. Punkt 8. Skriv det på lektion. Eller lad være at glemme dine ting, lib, siger John.